Ja, det eksisterer på et kort. Min telefon. Rabarber eller noget? Jeg tror det. Så prøver jeg også. Det ser ud som et sjovt område. Ja, det er, jeg tror faktisk, vi har... I må godt lide, ja. Endelig. Skal vi så småt gå i gang? Her. Der kommer en til, kan jeg forstå. Nej, altså I skal ikke vente på hende, fordi jeg kan ikke vide, om hun kommer senere endnu, så er det uendeligt. Jamen, så vil jeg sige velkommen til dette første arrangement i Emily Dickinson-selskabet. Vi vil gerne udbrede kendskabet til Emily Dickinson, hendes liv og værk, med foredrag, oplæsninger, seminarer og læsekredse. Jeg har allerede 3 i en læsekreds, der kan være flere. Og måske udgivelser om Dickinson. Måske hendes breve næste gang. Vi i bestyrelsen af selskabet består af Elisabeth Friis, der sidder her, lektor i litteraturvidenskab ved Lunds Universitet. Er det rigtigt? Det er Har jeg glemt noget? Nej, det rækker. Lise Møller, professor i engelsk litteratur ved Aarhus Universitet. Christa Holm Vogelius, postdoc på Institut for Sprog, Kulturhistorie og Kommunikation. Lisbeth Lynghøft, instruktør og fotograf, uddannet i HBO Studio i New York og Cantabile 2 med mere. Lisbeth har blandt meget andet skabt et teaterstykke om Dickinson og 2 film fra hendes liv. Ph.D. og med art på Aalborg Universitet. Medlem af Aalborg-juryen og Arnbens forfatterinterviews. Og så er der Hans Otto Jørgensen, min forlægger. Han er usynligt til stede her. Forfatter. Har fået en forfærdelig masse priser og har startet det her forlag i sin tid. Jeg selv er forfatter til 28 bøger. Og den seneste er romanen om Dickinson, ligger her til billig videresalg. Og før den oversatte jeg Dickinsons digte, 142 digte, til dansk. Og den her bog er 2-sprog. Alle digtene er på begge sprog. Vi retter en meget stor tak til Lisa Margrethe Jørgensen, der har hjulpet os med regnskabet. Og sammen med hende Maria Hunø, sekretæren her, der fik det økonomiske på plads. Lisa Margrethe kunne ikke være her i dag. Hun er i Venedig med sit kunsthistoriehold fra SDU. Hun har en særlig interesse for Dickinsons kuvertdigte, der er udgivet en stor tyk bog om The Gorgeous Nothings. Stor tak til os til jer, der hjælper med det praktiske i dag. Axel og company. Gitte, Natalia. Yes. Og stor tak til Emily Dickinson, der samler os i sit store værk. Efter mit oplæg her, så må I endelig, skal jeg snakke lidt sammen, endelig sige, hvad I har fået af tanker i hovedet. Jeg har været alene med Emily Dickinson i 43 år. Jeg vil gerne snakke med nogen om hende.